Vi står her med Brian Nielsen, anfører for Dansk Landshold. Brian, en 7-3 sejr, vi vil ikke rigtig kan bruge til noget. Nej, altså, så lang tid der er en teoretisk chance for, at vi skal komme med som bedst træer, så er det jo det, vi ligesom arbejder på. Men ja, altså, når man repræsenterer det danske landshold, så hver eneste gang, man spiller, så skal man gå ind og gøre det med den ære, der ligesom ligger i det. Så det var det, vi var enige om i dag, selvom at ja, resultaterne de to foregående dage, det ikke var ligesom, vi havde håbet på at satse på, at vi kom herned. Så ja, man er nødt til at fokusere på den næste kamp, man spiller, og det forsøgte vi at gøre i dag. Det var ikke lige kønt, men jeg tror, vi skulle ligesom bruge noget tid på at komme i gang efter de, hvad kan man sige, den skuffelse og alle de ærgerlser, det skulle ligesom ud i dag, og så blev det mere, at man ville løbe og arbejde for hinanden, end det blev pænt spil. Det virker til inde på banen, at man kan godt se, at I er det bedst tekniske og fysisk stærke hold, men I giver dem jo sådan set meget plads til at komme igen på gang på gang og køre deres kontraspil. Hvad gør I ikke for at lukke ned for det? Ja, altså det er jo i bund og grund, at man kan sige, mister tålmodigheden, og så tager en forkert beslutning. Fordi så meget bedre er vi heller ikke i dag, desværre. Det vil vi gerne have ud at vise, men i stor del af kampen, der går vi lidt med på deres præmisser og tager nogle dårlige beslutninger, enten i, at de bare får presset os til at lægge nogle dårlige afleveringer midt på banen, som de får lov at vende på, hvor vi så ligesom kommer skævt tilbage, fordi vi taber nogle folk fremad. Eller også, at når vi så får dem spillet ned i deres egen zone, jamen, så tager vi nogle dårlige afslutninger, eller at, hvad kan man sige, man vil slå en afgørende pasning, og så bliver den brudt, og så er det ligesom, så kører de 100% den anden vej, fordi de ved godt, det er deres chance, og det er de dygtige til, og det vidste vi også godt inden den her kamp, det vil få besked på. Så det er vist en dansk sygdom, det der med, at man skyder i ben, eller man ikke ligesom altid holder sig til gameplanen, når man spiller mod nogen, som på papiret skal være dårligere end en selv. Vi vinder trods alt i dag 7-3, men når man kigger på spillerne, så ser de ikke videre glade ud. Hvor skuffet er I lige nu? Jamen, vi kan ikke bruge skuffelse til noget. Det skuffelse, som vi har haft, det er aftalt, det skal vi lave om til god energi, og det skal vi lave om til en arbejdsindsats, når man er inde. Fordi vi kan ikke bruge skuffelse til noget. Vi har én kamp tilbage, og vi repræsenterer stadig dansk landshold. Vi har stadigvæk en chance, teoretisk, men altså, det er vi nødt til at gå efter. Vi er nødt til at gå efter og vinde den næste kamp. Altså, jeg ved godt, at der er nogen derhjemme, der er skuffet over os, og folk hernede er heller ikke tilfredse med det, vi har leveret. Men det er bare sådan, at den eneste måde, man kan rejse på igen, den eneste måde, at vi ligesom kan blive glade igen, det er ved at gå ind og så spille en bedre kamp næste gang. Vi kan ikke lave noget om på det, der er sket desværre. Ellers så tror jeg, at vi alle sammen, vi vil gerne spille mod Norge og Tyskland igen, lige med det samme efter de kampe, fordi det var vi sgu ikke tilfredse med. Men det er bare sådan, at nu skal vi spille mod nogle andre, og så er vi nødt til at gå ind og vinde over dem. Det hjælper ikke noget, vi bliver ved med at hænge og sige, at vi spiller en dårlig kamp der. Det må vi gøre, når vi er efter den her turnering. Så må vi lave noget efterevaluering. Jamen, mange tak, og ja, held og lykke i morgen. Tak for det.